goddag. Folkeskolen er noget helt centralt i det danske samfund. Det er jo selvfølgelig der, hvor alle børn og alle os, der er voksne nu som barn, har fået al vores læring. Men samtidig så har det også den praktiske funktion, at mens børn er i folkeskolen, så er alle deres forældre på arbejde og i gang med at holde hjulene i gang. Det er en ekstremt vigtig nerve i vores samfund, og det er sindssygt mange menneskers liv, der er direkte afhængig af folkeskolen. Og nu er folkeskolen så lukket, ja, og med udvidelsen af restriktionerne, så ser det ud til, at der skal være 3 uger mere med hjemmeskole, mindst. Yeah! Åh, men for fuck's sake, jeg tror, jeg er blevet afbrudt 15 gange, mens jeg skulle skrive den tale her. Jeg kan ikke beslutte mig for, hvem jeg synes, det er mest synd for, lærerne eller eleverne. Det er jo skrækkeligt, jo. Prøv at forestille dig at være sådan en lærer, der bare skal køre IT-support på 20-10-årige samtidig. Jo, 10-årige, som har en væsentlig interesse i, at det ikke kommer til at virke. Du skal lave IT-support mod folks vilje. Simultan fjendtlig IT-support. Det burde jo fucking høre under politiet jo. Men det er jo heller ikke, fordi det er sjovt at være en 10-årig, der skal have IT-hjælp af Boomer Jytte, vel? Jytte, vi kan ikke høre, hvad du siger. Du har slukket for din mikrofon. Jytte, nej, det er ikke din høretelefoner, det er din ørevarmer. Jytte, vi kan se, du skider. Jeg tror, der bliver brug for noget traumehjælp efter det her umiddelbart. Og det er også hæsligt for forældrene. Så skal du til at bruge tid med dine egne børn. Yikes! Det er jo ikke derfor, jeg har fået dem, mand. Det er jo så, jeg kan vise dem frem på Instagram for helvede. Også fordi, det er mit indtryk, at de fleste arbejdspladser, modsat den første lockdown, virkelig forventer fuld arbejdsindsats af forældre, der arbejder hjemmefra. Altså, at skulle arbejde derhjemmefra, hjemmeskole eller ej, samtidig med dine børn er der, det er jo fuldstændig ligesom, hvis du bare fik en 8-årig kollega på din arbejdsplads. Du bare møder ind på arbejde, og står chefen bare med en 8-årig. Ja, det er så Benjamin. Han starter nede i HR-afdelingen. Okay. Jeg skal tisse. Ja, hvis du lige viser ham, hvor toilettet er, så kan du vise ham, hvordan computeren den virker bagefter at logge ind og sådan noget. Ikke? Må jeg spille Fortnite? Må jeg jo lige sige, at der er noget virkelig syret i at sidde derhjemme og skulle hjælpe sin 6. klasses datter med sandsynlighedsberegning, samtidig med, at man diskuterer med voksne coronabenægtere på Twitter. Kæft, det er syret. Ja. Altså, skat, jeg tror sgu, der er nogle andre, der også lige har behov for at lære det herovre. Altså, generelt er vaccinedebat jo bare en form for hjemmeskoling for voksne. Og det er også ufrivilligt af mit indtryk. Vi oplever nok alle sammen hjemmeskole forskelligt, fordi vi har forskellige arbejdssituationer, forskellige familiesituationer, forskellige skoler, alt det der. Men mit generelle indtryk er, at der var noget mere frihed under den første lockdown, fordi man var dårligere forberedt. Du ved, der blev eleverne sendt hjem, og så fik man besked på intra med, hvad de skulle nå at lave. Her er nogle opgaver, og så kunne man ellers selv planlægge sin dag. Og jeg skulle hilse at sige til stor glæde på min matrikel, fordi så kunne vi selv beslutte, at dagen den startede på et lidt mere menneskeligt tidspunkt. Vi udprægede B-mennesker alle sammen, men til gengæld var effektiviteten bare tårn fucking høj. Lockdown 2.0. Lille smule anden historie. Så fucking morgenmøde på Teams. Hvad? Den store sidder bare låst i computeren 6 timer om dagen. Hold kæft, hvor er det skrækkeligt. Man står bare lige så og kigger sit eget hjem og tænker, hvad er mine børn blevet mellemleder i Deloitte, eller hvad fanden er det, der foregår? Altså, hvis planen er at skræmme de der børn fra at få et rigtigt job, når de bliver voksne, så mit indtryk, det virker 200%. Nu har jeg snakket med nok skolelærer til at have luret, at det der sker er, det er, at det er ligesom noget, der kommer oppefra. Det er fra kommunalbestyrelserne, ned til skolelederne, ned til folkeskolelærerne, beder man dem om at simulere en fuld skoledag for børnene. Altså lave fuld skema, fuld dag, bare foran din computer i stedet for. Altså, vi er 10 måneder inde i en pandemi, ikke? Vi er alle sammen ved at blive bindende gale i hovedet. No alcohol and no friends makes Jack a dull boy. Det er jo helt skørt. Børnene kan ikke komme i skole. De kan ikke se deres venner. De må ikke komme til sport. De skal være sammen med deres forældre hele tiden. Det er et mirakel, at de ikke har skudt sig selv endnu. Og så låser man dem til en computer i de få lyse timer, der er i døgnet. Det er bare, skal vi gå i skoven, unger? Nå nej, jeg havde glemt, at vi var blevet key account managers alle sammen jo. Man får en lille smule fornemmelsen af, at det er folk uden en pædagogfaglig baggrund, der har taget den her beslutning, af det, jeg prøver at sige. Bare en lille smule, lille smule. Så Zoom og Skype og Teams, det er jo skrækkeligt jo. Det suger jo energien og glæden og humoren ud af alt. Alle møder kommer til at virke som om en fucking begravelse, ikke? Der lagger. Mormor død og pixeleret.
Det burde jo være ulovligt for børn under 15 år at være på fucking Teams, altså. Prøv at der er jo firmaer og fagbevægelser og industriorganisationer, der melder om øget stress og dårligt arbejdsmiljø under lockdown. Og så er der nogen, der siger, hey, det skal vores børn da ikke snydes for. Nej, men Michael, hvis børnene ligesom er låst til computeren 6 timer om dagen, så har forældre, der arbejder hjemme, bedre tid til at arbejde, ikke også? Sagde alle, der aldrig nogensinde har prøvet at hjemmeskole et barn. Altså, okay, nu får du lidt lynhurtigt quiz her. Hvad tror du efterlader mest plads til, at forældre kan arbejde? Et barn, der hygger sig og selv er med til at planlægge sin dag? Eller et barn, du skal tvinge til noget, der ikke gider i 6 timer? Jeg kan melde dig waterboarding. Det er relativt tidskrævende. Det værste er, at det ikke særlig lang tid siden, at man skulle høre folk bitche op og ned og stolle omkring skærmtid. Ej, men unge mennesker og børn, de kigger for meget på skærm. De skal ud og have noget frisk luft. De må ikke rende rundt. Ved du hvad? De skal ikke spille deres tid. Børns tid skal være effektiv. Så kommer der corona, så skal de selv stå for det, så får pipen bare et helt andet lyd. Børn skal sidde for en computer 6 timer om dagen. De skal for guds skyld ikke udenfor, for så skal jeg med. Det gider jeg kraftedeme ikke, du. Det er vigtigt, at børn de spiller deres tid totalt meget på at se en 80 timers livestreaming af Jytte, der prøver at finde sin mus. I ugen, der kommer, der synes jeg i hvert fald, du skal tænke over det her. I den her mærkelige coronatid, der er jo alt, hvad vi foretager os. Det er jo en form for eksperiment. Fordi vi ikke har prøvet det før. Det er et socialt eksperiment, og det er et sundhedsfagligt eksperiment. Men det er vigtigst alt en masse meget omfattende eksperimenter, der løber parallelt. Forskellige løsningsmetoder bliver brugt forskellige steder. Og vi kan se dem direkte over for hinanden. Vi kan sammenligne dem med vores løsningsmetoder fra før corona. For eksempel i den første lockdown, der var der meget positive tilbagemeldinger fra jobcentrene, fordi man har været nødt til at suspendere de tvungne samtaler, som de arbejdsløse skulle have på grund af corona, og så har man i stedet for erstattet dem med frivillige telefonsamtaler. Og meldingen fra mange jobcentre var, at det virkede langt bedre, i stedet for at tvinge dem ind, men give dem mulighed for et frivilligt opkald, så fik man fat i flere borgere. De var mere engagerede, når man snakkede med dem, og det lykkedes at få selv svære langtidsledige ind i en proces, der endte i en uddannelse. Det var tvang over for frivillighed. Lige nu kører vi den samme type eksperiment på skoleområdet. Det er meget, meget tydeligt at se, at nogle kommuner, de tvinger deres kommunaldirektør til at tvinge deres skoleleder, til at tvinge deres skolelærer, til at tvinge deres børn til at sidde foran computeren i 6 fucking timer. Mens andre kommuner løsner det mere op, specielt friskolerne, giver lærerne meget mere frirum til at tilrettelægge det, som de har lyst til. Og jeg håber virkelig bare, at man, når det her er slut, sætter sig ned og kigger på, hey, hvad virkede egentlig skide godt, og hvad virkede egentlig super fucking dårligt? Altså, det kunne da være lidt fedt, at det ikke kun var børnene, der lærte noget, men at folkeskolen selv også lærte en lille bit smule. Kan du have en rigtig god uge og bevare min bare røv? Til gengæld har jeg planlagt, at vi alle sammen i efteråret kan mødes uden vores børn, når jeg laver mit nye show, Demokrati. Jeg håber, du kommer og ser det.